Se, jeg gæstes jo af to absolut fantastiske herrer. Claus og Lucas Alexander, de er mine gæster med et øjeblik. Jeg har fået lov til mit program her i aften at præsentere dig, for jeg vil kalde det to enestående videoer. Den første, den sætter jeg i gang nu, og så om lidt, så vi overhilser på de to herrer. Jeg kan jo faktisk sige, at de allerførst på tv for lang tid siden gæstede mit program, hvor vi optog det nummer, jeg skal præsentere dig for om et øjeblik. Men det er jo ingenting. Det, du skal se nu, det er så sublimt. Det er den fede stemning, det er lavet så lækkert, og de kan jo selv historien, det er professionelle skuespillere og en kæmpe drejebog, der har været på det, vi skal se nu. Mine damer og herrer, tag godt imod Paranormal.
Så kan det vel næsten ikke gøres flottere. Hold nu op, hvor er den smuk. Altså, det er jo en helt filmatisering, man ser her. Ved I hvad? Jeg har de to herrer i studiet. Mine absolut dejlige gæster her i aften, hvor det skal handle om Motu, nemlig det, at de faktisk her den 12. er klar med den video, vi lige har set her nu. Der er video-release, og der er også en single-release. Og med de ord, så vil jeg byde stort hjertelig velkommen til Lucas Alexander og til dig, Claus. Tak. Tillykke med den. Tak. Hold nu op. Wow, jamen det er flot. Det er flot. Mm, tusind ja. Tak. Og det er et lækkert sted at være, når man sidder og ser den. Altså, det er så mystisk. Det er en verden, der er netop mystisk at gå ud over. Jeg sidder og krammer denne her, men det er jo nogle af skuespillerne, altså. Det er simpelthen nogle af skuespillerne, fordi vi har jo været, det har jo været simpelthen utroligt at få et hold, der har været helt enormt, både af dejlige skuespillere og statister og mennesker, der har været. Jamen, der var den stemning, som man ser i videoen, den var der faktisk på sættet, og store slanger, og ja, der var rigtig gang i den. Så det er sådan ligesom at bruge det der koncept, ligesom filmkonceptet, Star Wars, X-Files, Stanley Kubrick, og så tage det ind, og så lave det som det gode, det onde, the enlightened one, den lyse, den spirituelle, og så alle de der onde, mørke, gamle mænd. Og jamen, den er flot. Hvor meget indflydelse har I selv haft på drejebogen, Claus? Altså, vi har selv lavet historien, og så har vi i samarbejde med en fotograf, har vi så fået lavet storyboards til den. Ja. Så alt var klart, så vi skulle skyde filmen, men vi har selv lavet historien. Omkring det her klassiske dilemma mellem de gode og de onde. Ja, det mørke og det lyse. Ja. Hvad er det så for en følelse, I har nu, hvor vi må bruge den? Altså, vi sidder her december måned, og jeg er glad og lykkelig. Første gang på fjernsyn er vi med den. Meget skønt og flot. Hvordan har man det indeni, når det her det er jo hjerteblod, er det ikke? Jo, det er fantastisk. Også fordi, at det netop, at det var, det er lavet netop ikke bare som en traditionel musikvideo, som vi også har lavet i en af, der hedder Infinite Love. Men den her, den er lavet ligesom den her film med de her skuespillere. Vi har en ung skuespillermodel, der hedder Kenneth Sean Jensen, som er super god. Han er sådan det unge islet. Ja, ja. Og så har vi han er da dejlig. Han er meget populær. Ja, det vil jeg tro. Særligt blandt det kvindelige publikum. Og så har vi jo den fantastiske Erik Kühnau, gammel skuespiller, der har. Han er jo 80 år og fuldstændig top-tunet og helt fantastisk. Spiller den her onde Count Zak-Eramus Rama von Cobrana Dracovich. Hvordan kommer han ind i det? Hvorfor tænker du på ham? Var det fordi, det var mennesker i dit netværk? Hvordan fik de her roller? Ja, det er simpelthen fordi, jeg kender dem. Og så Lizzi Lykke, som er en fantastisk skuespiller. Simpelthen en utrolig, fantastisk skuespillerinde. Og helt utrolig spiller denne her Countess Helga Adelheide von Sachsen-Löwenburg. Men det er fuldstændig overlegenhed. Og vi har lavet nogle videoer med spots også, hvor de taler og fortæller om det. Det er også lidt vigtigt. Det ser man så ikke selv i videoen, men de er på YouTube at finde, hvor man ser de her navne omkring. Hvor de laver sådan en introduktion, sådan en monolog, der også er stærk. Og hvad skriver man i søgeren, hvis man vil se den? Motu, M-O-T-U, præcis. Som står for Masters of the Universe. Ja. Og så for eksempel Paranormal, som jo også den hedder. Og så kan man så søge på de forskellige navne. Men det er, jeg tror man vil finde det. Så man kan skrive Lizzi Lykke eller Erik Kühnau, men også de navne. Og en masse andre, så det har været fantastisk. Altså, I har jo gæstet mit program tidligere, det har jeg jo været så glad for, og nu er det jo en fornøjelse, at jeg sidder tilbage igen. Men der er jo sket rigtig meget for jer i den forgangne periode. Altså, nu er vi nået frem til, hvor vi er nu, vi kan præsentere denne her video. Og jeg ved, den 12. Lucas, sker der jo nogle spændende ting. Altså, der er selvfølgelig release på videoen, men der sker også noget andet. Der var jo faktisk det, at vi ville have udgivet selve pladen, selve albumet der. Og det ville vi selv have gjort, fordi i dag vi er nødt til at gøre en hel masse selv. Vi vil godt lige selv have det hele. Vi har næsten det hele klar. Men så har vi fået en masse interesse fra nogle pladeselskaber i Tyskland og i Asien og nogle andre steder. Og det bliver vi nødt til at flyve lidt med, fordi det er jo noget musik, det er det, man kalder i genren future pop. Ja. Der er inden for det elektroniske og har lidt af 80'er stemningen og det nye. Og det har sådan en mere, det har en større niche ude i større lande også. End, jamen, der står man jo ikke og venter. Hvis de er fremme, så er det jo klart, så er det sådan, det er. Hold så vi bliver nødt til lige at holde den release tilbage, så udgiver vi så singlen Paranormal. Og med det, I kan og det, I har, der skal I ud i den store verden. Det er jo hele konceptet, og det er det, I er. Så det skal I. Det er det rigtige. Det er der, hvor der ligesom er for den genre, vi laver, som er lidt mere sådan. Mm.
et mix, ikke? Af stemme og lydbilleder og sådan noget. Det er lige fra det sådan pompøse med balladerne og så mere sådan gang i den. Og så kan man så sige, din arbejdsplads har jo også i en del år, hvis vi går bagud, været det store udland. Ja. Så du har det jo som en fisk i vandet, kan man sige, på de scener der, ikke? Ja, det har jeg, ja. Ja, ja. Og vi har lige, vi tager ud og optræder, vi har lige lavet en koncertvideo også, fra vi optrådte for nylig ind på Stengade, og det var, ja, der har vi lavet der lavede vi en DVD til det også, så vi ligesom har vores optræden, fordi vi vil jo rigtig gerne ud og lave en masse live-optræden også. Det er jo meget det, som det er, at komme ud og præsentere, ja, musikken og ligesom, ja, gøre det, der er hele essensen i det. Mm. Claus, hvad er det, der er skønt ved jeres samarbejde? Altså, hvad er det for en følelse, du har, når I er Masters of the Universe? Hvad er det for en nerve, der ligger i det? Det interessante er, som vi også snakkede om sidst, vi var her, at vi igennem 10 år har kørt sådan en sideløbende karriere og været venner og set film sammen. Og så har vi lige pludselig fundet ud af, skulle vi ikke join forces og så lave det her? Og så tage nogle filmiske elementer og proppe ind i det og lave en masse videoer og lave noget fantastisk musik, som også har noget filmisk over sig. Ja. Men havde du baggrund i den musikgenre, tænker jeg? Var det noget, du havde med? Ja, det havde jeg helt sikkert. Ja. Det var så der, hvor jeg har hævet Lucas over, ja, hvor han så havde sin, hvad hedder det, sin rock, ja, symfoniske rock baggrund. Ja, det er rigtigt. Så det blev sjovt. Du har en sindssygt smuk stemme. Altså lad mig lige sige, hvis du aldrig har hørt Lucas Alexander synge, du har så sjældent smuk en stemme. Tak. Wow, jamen det har du jo. Ja, og der kan man sige, der bruger du den jo på en måde i Masters of the Universe, i den genre, men du kan jo så meget andet. Mm. Det får du ikke brugt lige her, så. Nej, altså jeg bruger stadigvæk sådan lidt, jeg jonglerer lidt med stemme, og vi har lavet 13 numre til vores plade, og der kommer mange forskellige stemmer. Jeg har sådan min monsterstemme, og så lidt min operastemme. Ja, det er jo det, din operastemme. Men den kan vi jo så af gode grunde ikke høre endnu, jo. Nej, men der kommer nogle elementer af det på pladen selvfølgelig, fordi det er jo netop det der med, at stemmen også har præsenteret flot på musikken, og det er den der fusion med Claus' fantastiske elektroniske univers, og meget det der melodiske, flotte, som jeg jo elsker i forvejen. Der er jo også en vis symfoni i det, han laver jo. Ja, så derfor så er det et godt mix, ikke? Og så har vi nogle elementer, som sagt, fra tidligere 80'er ting, og så det nye. Så det er sådan sci-fi, futuristic, elektronisk. Ja, men det lyder bare fedt. Altså, kan man gå på iTunes og så videre, hvis man godt vil have noget af jeres musik allerede nu? Den kommer på iTunes, Paranormal, og ja, så kommer så pladen selvfølgelig også. De når det ikke til den 12.12., fordi iTunes har noget med, at de skal bruge en måned til at godkende en masse partier. Så vi er inde i starten af det nye år. Men den vil kunne downloades inden fra YouTube. Ja. Der vil være et link under videoen, hvor man kan få den. Super. Og selvfølgelig på vores hjemmeside. Klar, ja. Motuofficial.com. Godt. motuofficial.com. Der kan man gå ind og kigge også. Ja. Og så er der jo altså så som sagt video-release, men det sker også allerede i mit program i aften. Ja, det gør det. Og til den seer, der har siddet derude og tænkt, hvad er det for en ting, der ligger derovre ved Claus? Det er faktisk en effekt, vi har lånt med i dag. Claus, fortæl lige om den der. Ja, det er det, vi har set i videoen, som vi så lige før. Præcis. Der er det her sådan set hovedpersonen, eller kludet i filmen. Netop. Det, som er hele ideen, det er, at de her onde mennesker, som så ender med at være Lucas og mig, vi bestiller en ung mands sjæl, som så igennem et rituale bliver drevet ud af ham og kommer ind i den her beholder. Så der ligger han. Det er en soul-snatcher-container. Der ligger han i Mettes Mix fjernsyn. Det er Kenneth. Ja, der ligger han der. Nicholas Eliahs hedder han. Selvfølgelig. The Enlightened One, der er spirituel. Ikke? Ja. Og så alle de onde, der selvfølgelig ser igennem overvågningskameraer. Alt er overvåget i dag. Ja. Så vi skal jo... Det er jo så, man kan jo ikke gå nogen steder, uden at man bliver overvåget. Nej, og det gør det eliten der, The Illuminated Order of the Scorpio Serpent, hedder alt det der i filmen. Det er dit univers, det der. Og så har de altså hapset ham, og så skal han betale med sine spirituelle evner. Men ved I hvad, han er en fredelig, han rar gæst. Ja, det må man sige. Der ligger han stille og roligt. Det gør han godt. Nu vil jeg sende jer to afsted med ønsket om alt det bedste for jeres musik og jeres fremtid. Jeg håber simpelthen, den kommer til at sparke så vildt afsted i udlandet med jer. Tak. Og så kan vi alle sammen glæde os til den 12. Og så skal jeg lige blive derom til sidst afslutningsvis og repetere, hvis folk godt vil ind på hjemmeside eller Facebook eller noget andet. Yeah. Hvad er jeres adresse? Vores hjemmeside er motuofficial.com. M-O-T-U og så official.com. Og så inde på Facebook har vi en gruppe, der hedder Masters of the Universe. Og der opdaterer vi jo selvfølgelig alt det, som vi laver og så videre. Og netop også, når det når så vidt, at albummet er klart. YouTube, ikke? Ja. Se, jeg synes, I selv skal præsentere den næste af jeres fantastisk fede videoer. Den er vi nemlig klar til at smide i æteren nu.
Lukas, tag den afsted. Jamen, det er Infinite Love, som er sådan vores store ballade. Det er sådan, det er os, der bliver præsenteret der. Det er Claus og mig, og så med vores andre musikere, Peter og Brække, så viser vi vores, ligesom vores univers. Vi er en del af universet der, og det så handler så om den højeste frekvens af alle, kærlighedsfrekvensen. Ikke bare den fysiske kærlighed og alt det, vi er i vores fysiske, men i en højere bevidsthed, og det er ligesom det, sangen handler om, hvor vi går lidt ud over bare os selv og alt, hvad vi er som mennesker og vores kvaler og problemer, men ud over i den største, den reneste energi og alt, som er infinite love-energien. Og det kan vi godt bruge noget mere af. Nu får du det i alle tilfældige selskab med Masters of the Universe de næste minutter. Afsted med den steg. Incarnation is a passageway to life.